Frederiksberg Teaters mixhold opsætning af Alice i Eventyrland. I bærer venligst slukke mobiltelefoner og gør opmærksom på, at det ikke er tilladt at fotografere og indtage mad og drikke i salen. Vi vil undervejs holde en pause på cirka 20 minutter, hvor det er muligt at finde toiletter og café i Grøndal Centeret. Rigtig god fornøjelse. Der er solens lys skinne i og fra din indre, min kære.
Jeg har ikke så meget kært i mit liv, som jeg kan lide. Sikke noget sludder. Se, hvor det smukke vi har. For det pragtfulde kongerige, vi har bygget op, siden mor og far. Må der sjæle hvile i fred. Nu ikke se så sort på verden. Ja, vi har bygget op. Sammen. Hvem får en ære? Dig. Nej, det gør vi da, baby. Sikke noget sludder. Jeg synes, det er på tide, vi får talt alvorligt sammen. Har du været noget på jer? Vi ved alle, at du uretmæssigt har stjålet tronen for mig. Jeg er ældst. Du snor for forældre om din lille finger. Det var derfor og sådan, du fik tronen. Det var således, at de til gode så dig i testamentet og forbigik mig. Nej. Jeg fik tronen, fordi jeg var der, da de gik bort. Hvor de ville i fred. Det var da fordi, jeg kunne holde ud og se på den måde, de forkælede dig på. Altid fik du din vilje. Altid fik du bort hans ret og først. Selvom jeg er ældst. Vore forældre elskede os lige højt. Du var bare for blind til at se det. Vore mor var altid bekymret for dig, fordi du er så temperamentsfuld. Nu synes jeg, at du skal give tronen til din søn. Han er gammel nok til at overtage den, og han er en stærk og egenrådig ung mand. Ikke tale om. Det har altid været mest rigtigt, at en konge regerer. Det var kun fordi, vores forældre fik du og jeg to piger, at eventuelt nu blev regeret af en dronning. Det var på tide, vi vender tilbage til gamle traditioner og får en konge på tronen. Det var det mest rigtige dengang, og det er det mest rigtige i dag. Tror du ikke, jeg kan klare det, mor? Jo, selvfølgelig, min dreng. Du bliver en god konge, når din tid kommer. Jeg vil regere, der er mere, jeg vil have i mit liv. Mere, mere, mere. Jeg er i min bedste alder, kan høre tronen kalder mig. Mig, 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 mig. Glem nu ikke at drikke din rosenbladssirup.
skat. Jeg ved, du gerne vil regere nu, men jeg har tillid til, at du finder dine inderste styrker og svagheder dybt i dit hjerte, før du lader tronen overtage den plads. Du skal have en god kone og finde ro i din sjæl, før du er klar til det ansvar, det er at regere i kongeriget. Men lad os diskutere det nærmere, når jeg kommer tilbage i eftermiddag. Tronen nu! Med eller uden din hjælp! Det var godt, min kære nevø. Er du klar? Ja, selvfølgelig er jeg klar. Nu er min tid inde. Husk nu, hvad vi har aftalt. Vi gør det her sammen. Sammen står vi stærkest. Ja. Så længe jeg bare sidder på tronen, så kan du sprede lidt mørk over eventyrland. Det skal nok blive godt. Vi udgør fint makkerpar, min kære nevø. Men hvad så nu? Hvad er planen, moster? Vi må vise eventyrland, at det er os, der bestemmer nu. Husk, det er bedre at være frygtet, end at være elsket. Med frygt kommer respekt, kontrol og orden. Godmorgen, deres majestæt. Hvordan? Hvad er dog? Jeg er klar, min ven. Nu er vores tid inde, og jeg vil gerne have dig som min højre hånd. Tak, majestæt. Men... Emery! Ja. Kan vi stole på ham? Ja, selvfølgelig kan vi det. Så er jeg der, min kammerat længe. Han er min højre hånd, og jeg stoler på ham. Han er trofast og pålidelig. Godt. Så kalder jeg herren sammen og fortæller dem den gode nyhed. Men husk, ingen må vide, hun blot er forsvundet. Eventyrland skal tro, at hun er væk. Død. Borte for evigt. De skal sørge over deres forsvundne dronning. Vi må have hende væk herfra, så ingen finder hende. Hvad? Nej. Koster. Kan vi ikke lade hende sidde? Jeg kan godt lide at se på hende, som hun sidder der helt dum og uforstående. Vi siger bare til folk, at vi får lavet en skulptur af hende. I hendes minde. God idé. Endelig er du min. Min. Jeg ved jo, at den tilhører en. Mig. Jeg siger, der er kun plads til en. Mig. Af med dit hoved, hvis du spotter, hvor jeg stod. Af med dit hoved, så mit hjerte mærker fryd. Af med dit hoved, uden snyd. Mit. Alt her i verden skal være mit. Sig mig lige en gang, hvem tror du jeg er? Sig mig lige en gang, hvad din titlen er? Sig mig lige en gang, hvem er så mandet nu? Og du troede ikke, jeg kunne! Ja, jeg er på vej.
på vej. Ikke dig, nej, men mig. Mit, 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 mit. Alt i verden her. Mit, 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 mit. Alt i verden her. Amen til hoved, hvis du siger mig imod. Amen til hoved, så det bløder med dit blod. Huk, huk, hukker dit hoved af. Huk, huk, hukker dit hoved af. Huk, huk, hukker dit hoved af. Jeg
synes, I ser så trist ud, frøken. Ja. Jeg er blot bekymret for operation i morgen. Jeg har haft det så sjovt de sidste par dage. Jeg er bange for, at der sker noget i morgen, så jeg aldrig kan få det sjovt igen. Men Alice, man kan altid have det sjovt. Det bestemmer man jo selv. Man har jo kun den sjov, man selv laver. Ja, det ved jeg. Men jeg er allerede langt i benene efter den ulykke for 10 år siden. Den dumme ulykke, der både tog livet af fader og nær tog livet af mig. Jeg ved det, frøken. Men de må være taknemmelige for, at de er i live. Men tænk nu, hvis der sker noget med operationen i morgen, så jeg også bliver blind. Jeg tror ikke, jeg kan leve som både lam og blind. Alice, jeg forstår deres bekymring, men de må altså ikke tænke sådan. Selvfølgelig skal operationen nok gå godt. Og det er jo kun det ene øje. Ja, hurra, så det er kun det venstre øje, jeg bliver blind på. Rolig nu, frøken. Hvorfor er det overhovedet dit venstre øje, de opererer højt, det højre? Det er noget med hjernens konstruktion. Hjernen den er opdelt i to dele, og fantasien og underbevidstheden er i venstre del af hjernen. Det er ganske kompliceret. De må spørge Dr. Hansen, hvis de vil vide mere. Men, ja. Ikke den nu bare til. Jeg ved. Jeg ser. Jeg tror bare ikke, jeg kan leve som både lam og blind. Det er hårdt nok at sidde i den her stol. Før ulykken, der kunne jeg løbe, lege, danse, ride. Så ofte jeg ønskede det. Nu er lykken, jeg har kun et begrænset omfang. Små køretur med dem er noget det eneste, der lyser min dag op. Jeg har en privatlæring i hjemmet, så det er slut med at møde hjemmealderen. Jeg kommer aldrig ud for hjemmets grænser. Jeg vil gerne nå at møde nogle nye mennesker. Grine og danse. Møde nogle sjove personer. Jeg vil bare så gerne frem for alt glemme alt om ulykker og operationer og min elskede faders død. Jeg tror, det bedste ligger det. Mine handsker og min vifte. Skin den tiden.
mest besøgelige er, i alle mine drømme kan jeg gå. Det er jo deres drømme, og i deres fantasi, der er alt muligt. Men læg dig nu ned. Ja, jeg håber blot, at jeg kan sove. Selvfølgelig kan de det. Sov godt og drøm til. Og nu ikke noget med at vågne og græde igen, vel? Jeg skal prøve. Vil I være venlige ikke at fortælle mor om mine drømme? Naturligvis. De kan trygt stole på mig. Sov godt. Mange tak. Godnat, Jason. Min kære dronning, længere har jeg nu tjent familien Fibiger og datteren Alice er kommet mit hjerte nær. Din overbevisning om, at forbindelsen mellem Eventyrland og menneskeverdenen skal holdes hemmeligt, har jeg overholdt med al respekt. Men nu må jeg bede dig min bøn. Alice's far arbejder på en konstruktion, som åbner muligheden for, at også mennesker kan rejse mellem vores verdener. Og jeg ønsker at vise Alice vores elskede Eventyrland. Alice var en livlig og fantasifuld pige, men siden hendes far omkom i ulykken for 10 år siden, tog sig modigheden over. Jeg har fået over Alice og beskyttet portalen mellem vores verdener, men glæden har ikke manifesteret sig i Alices indre, og portalen står urørt. Min kære dronning, for at vække Alices livsglæde, overvejer jeg at præsentere hende for mine venner i Eventyrland. Jeg er sikker på, at hun garanterer rejsen, og jeg er overbevist om, at lykken kan finde vej til hendes hjerte med hjælp fra sløret. Jeg håber, at modtage din betingelse snart. Din angivende, Chase. Velkommen til Eventyrland. Hvor er her bare smukt. Jeg kan gå! Pas på, pas på. Du synger. Pas nu på min tæt, hvor den er lidt. Hvor er det fantastisk. Jeg kan stå, jeg kan gå, og blomsterne synger. Hvordan er det muligt? De er Eventyrland, og jeg er alt muligt. Jeg elsker Eventyrland. Jamen, vil I komme? Jeg elsker det allerede. Jeg kan gå, og jeg kan danse, og blomsterne taler. Jeg vidste bare, at de næste. Jeg er helt sikker på, at jeg har set det fyrs ansigt før. Prøv lige at se ham i hovedet. Jeg er helt sikker på, at jeg har set det ansigt før. Du skal vide, jeg glemmer aldrig det ansigt. Det er sandt, det gør hun ikke. Hun er nemlig helt vildt god til at se dig. Vi kommer for sent! Team Bell? Nu venter vi ikke for sent! Så der er I to tomtehoveder. Hvad skulle menneske døje? Er det ikke? Jens gamle far!
at se hende velkommen. En talende kat. Jens Blondie. Som sagt, alt er muligt. Det er jo ligesom i alle mine drømme. Det findes. Det går ikke. Kom op og se. Altså, jeg er helt sikker på, at jeg har set dig før. Ja, og det er fuldstændig vanvittigt oven i mit hoved. Nej, vent lidt! Ja, nej, jeg ved stadig ikke, hvem der. Hvem er en solstråle i dag? Det er Alice. Jeg passer på hende. Fedt! Jeg er kat! Vi lurer kat! Og det der, det er tvillingen dyb og godt. Ja, eller det er omvendt. Og det der, det er skildpadden skønt. Hvilken i? Og den lille, søde, lækre, mundgjort kat! Ja! Det er jo så musenge i dig. Det er jo fantastisk. Ja, kat! Jeg ved det. Nå, hvad laver I to så her? Jeg har fået givet alle sine oplevelser for livet. En oplevelse for livet? Så er det mig. Kom side. Det går vildt godt, at der er tiger med den godt og løs. Eventyr, ja, eventyr. Vi er du.
til hver en tid. Syng med på melodien, hvis du kan. Kom og vær en mand.
hygger du dig. Deres Majestæt. Det har bare været vigtigt, det sejre. Jeg ville aldrig forstyrre det, hvis det ikke var af allerhøjeste vigtighed. Du mærker. Så frem. Klædte Rosenbarn. Skyldigt. Hvorfor bringer du mig det her hæstlige væsen? Det er et af vores rosenbørn, deres højhed, prins Henry. Et af vores? Hvordan kan det være? Alle rosenbørn, der befinder sig i mine omgivelser, skal være helt hvide. Men bladene sødme er den samme. Tæl mig, hvad der er sket, mit barn. Hvem har besundet din hvide uskyldighed? Du stak sig. En ung pige, min prins. Jeg så det selv. Mine egne to øjne. Derfor bragte jeg rosenbarnet til dig. For så vidt jeg ved, så vi er alle, der stikker sig på et af mine rosenbørn. Selv forvandlet til et rosenbarn. Bring hende til mig, Isaiah. Hun må være en særlig en. Deres Majestæt. Pigebarnet blev bortdeskorteret fra hjemme til landet. Jeg er ikke sikker på, at det er nyligt. Stiller du spørgsmålstegn ved mine ordre, Martha Isaiah? Selvfølgelig ikke, deres Majestæt. Godt skyld. Gå! Deres Højhed, jeg har bragt ud den hvide penis, som de ønsker. Udmærket. Den kom derovre. Men vel, deres Højhed, men hvorfor har vi troesagen? Og ikke noget fangetælleren? Fylder du på din prins? Nej, selvfølgelig ikke, men jeg synes bare, det var det prins, jeg ønskede. Det skal I slet ikke bekymre jer om. Hvis I tvivler på mig en gang til, så hugger jeg hovederne af jer begge to. Er det forstået? Selvfølgelig. Vi vil aldrig tvivle. Godt. Gå! Jeg vil tage skridt. Hvad er det for nogle praktiske skakbrikker? De er alle sammen min mors skudtruende tosser. Du kunne få sådan nogle flere sorte skærmbrikker. Ja, sort, det ved man da, hvad jeg er. Hvad med dig, lille hvide kanin? Kunne du ikke også godt tænke dig at blive farvet sort? Godt, så. Jeg vil bare sidde der og underholde hende. Kan jeg, mor? Deres mor? Jeg tror da ikke på, at det er en skulptur, der sidder der. Så er I også nogle fjolser. Det er min forstenede mor. Men hvis du siger det til nogen, så hugger jeg hovedet af dig. Er du med? Ja, men hvorfor er jeg her? Respekt, min lille ven. Og frygt. Hele eventyrland skal respektere og frygte mig. I skal alle sammen vide, at jeg bestemmer. Tronen er retmæssigt min. Men hvad med deres moster, den sorte dronning? Hun har altid gerne ville regere. Min moster, hun er lige så dum som min mor. Nej, bare vent og se. Endelig, så vil jeg regere over alt. Så vil der ikke være brug for dem længere. Jeg var aldrig inviteret til deres fest. Men jeg har tænkt mig at invitere hele eventyrland til min. Kongelige højhed, præsident 7. Og begge deres sjæle, vilje fredhus for herre.
kramsryggen. Det er uhensigtsmæssigt, det opholder den operationen. I lokale under operationen. Hans kongelige højhed taler vice versa om portaler mellem vores verden, som vi kender den. Og en verden ganske anderledes, ukendte dimensioner. Det kan ganske betegnes som sindssygt, men kære Alice, er trods hallucinationer og idéer om kaniner ganske ordinært. Åh, vi er også et skarn, ikke at åndhænde en kanin. Men til din doktor, kære ven, er det fortalt for Gilles helbred, hvis vi anskaffer hende en lille kanino. En gang efter hun er helet, vil sagtens. Fru Fibiger. Vi holder den ganske vist under rene hygieniske ansvarlige foranstaltninger. Fru Fibiger, tiden er igen til at tale om kaniner nu. Tiden er inde til, at de bliver lavet på kanin. Vi tilkalder dem, når deres datter er kommet til sig selv. Nå, men altså, vi vil tale om kaninerne, frøken Alice er helt godt op. Men det er jo overvejelserne værd. Styrke gå ud og tænke på, hvordan er det skal kaninerne, mens vi åbner det. Jeg siger tydeligt, hvad de mener. Altså, jeg
I må undersøge Alice nærmere, der kunne være noget, jeg har overset. Ja, hvis det er det, der skal til, så er det lige, vi må gøre. Jeg vil gøre alt for at få min far adresse, så hun ikke ender som sin fader. Der var ikke noget i barnet, fader. Nej, bestemt ikke mit barn. Men han opfører sig besynderligt til tider. Han var opfinder. Jeg er sikker på, at han havde samme synsvej som Alice. Det må være arveligt. Han var verdens bedste. Jeg siger dig ikke imod, min pige. Han var en enestående fader, en pragtfuld ægte mand. Men du husker ikke de ting, det medførte vores familie, når han stillede op med sine forstyrrede idéer og planer. Nej, han fik nogle pussy idéer indimellem, det gjorde han. Men han var en god mand. Han havde et stort hjerte og en vilje af stål. Alle i byen kendte og holdte af ham. Han var en yderst venlig og respekteret mand, og det er mig en ære at have gjort hans bekendtskab. Og hvor var det trist, at den ulykke skulle ramme netop jer, og så går lille Alice lam. Tak, Dr. Hansen. Ja, Alice var jo så mere flot, den lille pige, da han fik bror. De savner ham stadig meget den dag, og hun har stadig ikke fundet styrken til at rejse sig. Det var hårdt tid den dag, stadigvæk hårdt tid den dag i dag, men jeg kan jeg husker godt, fader. Jeg hjalp ham ofte med hans opfattelser. Ja, Bjørn, jeg har elsket ham meget højt, og det er jeg sikker på, at han stadigvæk gør, og vi kunne skrige. Nå, ja, men få nu lige at vende tilbage til Alice et kort øjeblik. Så jeg har ikke det nødvendige udstyr med til at undersøge hende nærmere i dag. Altså, jeg må komme tilbage i morgen. De er altid velkommen, ja. Ja, tak. Farvel og for snart. Ja, jeg siger farvel. Alice, hvordan er det, du opfører dig, når der er gæster i huset? Du ved bedre. Måske er det på tide at læse lidt i avisen. Men mor, jeg prøver ikke at være besværlig. Jeg gør det ikke med vilje. Den anden side, du har læst det. Måske er det det. Du er gået for længe i dine egne tanker og idéer og er isoleret for omverdenen. Ja, prøv at læse det i dagens vis, James. Alice, nu er det nok med din friskhed. Alice! Nu er det nok. Det var tid til at gå i seng. Nu! Det er ikke til diskussion. James, vil de? Tak. Hvor skal det blive bare på at være så besværligt? Griber det? Du ville have forstået hende. Hun blev 10 år siden, hun forlod os. Du måtte slippe livet til bytte for et evigt liv på den anden side af det smukke lys. Trods af tiden, som er gået, og mit hjerte langt fra hele og mit savn, så har jeg stadig lige så stor. Det gør ondt i mit hjerte, at du ikke får lov til for alvor at opleve alle så stor. Og jeg tvivler ikke et øjeblik på, at hun ville have elsket hende rigtig, rigtig højt. Og været stolt af, at hun vokser så selvstændig. Men hun er forvirret. Jeg bliver forvirret af hendes tanker og fortællinger. Jeg begriber ikke, du bare kunne forlade os, og du bare står alene tilbage. Aldrig mere skal jeg røre din hånd. Og aldrig mere skal jeg grænne høre din stemme, som kalder din rose. Jeg vil altid være din rose. Det er stadig svært for mig at besøge kirkegården, for du er der jo ikke. Jeg kigger altid ind på din krav, når jeg kører forbi. Her er mit hjerte og min bevidsthed. Og det vil du blive ved med at være, så det bliver min tur til at drage mod lyset og den evige kærlighed. Hvis de ikke ned og søger noget af deres fine øje, så henter jeg nemlig en kop te.
sind virker så medtaget. Hendes måde at tiltale op hans medusa, var han var hvem som helst. Jeg har godt lagt mærke til, at der er også pludselig ændring i sin omtale. Men de har ændret bekymret mig. Det forsikrer jeg. Jeg er desværre bange for, at Dr. Hansens forslag og antagelser bør tages til eftertanke. Antagelser, min bror. Ja. Og anbringe Alice på Sankt Hans Hospital. Er det ikke en smule forhastet, min bror? Jeg mener, Alice er en kvik pige. Jeg tror bare stadig, hun bebrejder sig, at deres rigtige mands dødsplads. Det er 10 år siden! Burde hun ikke være kommet til nu? Hun har ikke vist et eneste tegn på fadring. Måske deres antagelser ikke er helt ud for mig. Måske er det betydet, at Alice får noget hjælp til at bebrejde hende så. Nej! Nej! Men måske hun fortjener en sidste chance. De ved jo, hvordan hun kan lade bruge Majula til den nærmeste. Albus! Jeg er ikke heller tilfreds med at sende hende bort. En moder ved trods alt bedst for sit barn. Det forstår vi vel, at Jace, der søger blot den bedste løsning. Vi må håbe og bede for det bedste. Tusind tak for lejligheden, Jace. De har altid været trofast ved huset her. Og de er jo selv et ung menneske, og må forstå unge om anderledes antaget. Det kan man antage. Jeg er Alice. Det ved I jo godt. I mødte mig, da jeg var her sammen med Jace.
Jeg har da engang kendt en, der hed Alice. Ja, hej. Men det var en flagermus. Men er du så en flagermusepige, Alice? Hold nu op. Hvad laver du nu? Ja, jeg holder op. Og godt, jeg holder også op. Stop nu! Altså, jeg leder bare efter figurkatten. Han er også væk. Hvem er ellers væk? Er jeg væk? Nej. Så vil jeg jo også være væk. Men hvis du ikke er væk? Og jeg er ikke væk. Og flagermusepigen Alice ikke er væk. Hvem er det så? Alle andre er væk! Men der er jo ikke andre end os. Ikke lige her, men de er jo nok et eller andet sted. Så kan man jo aldrig blive væk, hvis man altid er et sted. Okay, jamen, hvad så hvis jeg går herover? Er jeg så væk? Nej, selvfølgelig er du ikke væk. Hvad så med nu? Nej, nej, nej! Men hvad er det svaret mig på mit spørgsmål? Hvem er det, der er væk? Hvilken sær blomst? Hvilken blomsterfamilie tilhører du? Lilium? Rosa pære? Jeg er ikke en blomst. Jeg er Alice. En Alice? Meget interessant. Men hvem er du? Fortæl dyt og godt. Men stakkes,
den lille hvide kanin. Han kan da ikke bare stige på rundt og bare kidnappe andre. Jo. Nu er det kronprins Emrik, der bestemmer. Han har magten. Og han bruger den meget flittigt. Og grøn bliver til kron. Og orange bliver til gul. Men er du så ikke også bange for at blive taget til fange? Nej. Der er ingen, der vil lægge bold på mig. Min skæbne er at lægge lænker på mig selv. Jeg siger dig godt, uanset hvor meget du prøver, så bliver du ikke væk. Men man kan da altid godt blive væk. Nej, jo, nej, jo, nej. Stop nu i tungtosse. Jamen, bold starter jo. Kan man ikke også godt blive væk, Finur? Nej, jo, altså selvfølgelig kan man godt, men... Hey, Alice! Finur, hvor har jeg savnet dig? Hvem er det? Ja, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald ikke mig. Det kunne godt være dig. Det lyder sjovt. Men jeg står jo ligesom her, og jeg er dybt. Nej, jeg er dybt. Nej, hvor jeg er dybt. Det er ligesom om, jeg har oplevet det her før. Ja, det kender jeg godt. Det hedder déjà vu. Vy. Va. Ikke var vy. Va. Nej, ikke var vy. Hvem sagde vy? Jeg sagde vy. Du sagde vu. Nej. Jo, du sagde vu. Nej, du sagde déjà vu. Ja, og det er forkert. Hvorfor det? Fordi det hedder déjà vu. Hov. Hov, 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 hvad er det, du har bag øret her? Det er vist en nål. Nej, hvad? Skal vi ikke tage den her diskussion, og så hænge den op på nålen? Og den kommer ikke ned igen. Nål på det. Godt. Alice, hvad laver du her? Hvor er det med James? Jeg løber bort hjemmefra. Og det er du klog. James, din mor må da være bekymret. Jeg er ligeglad. Jeg skal ikke bare sendes på en eller anden gale anstalt om min velgæng. Det mener min moder. Din moder? Er det din mor? Ja, min mor. Hun tror, at jeg er en galning. Figur, lad nu klippe dig i værre, mand. Okay. Du skal måtte. Men, Alice, det er jo ikke sikkert her. Nej, du er i hvert fald ikke i sikkerhed her. Nej. Det du har fortalt mig godt om den sorte dronning og den hvide prins Emrik. Kronprins Emrik! Hvem fortalte dig det? Ja, hvem er en lille doktor, da? Nå, Frost, det kalder vi ham. Okay, Frost. Men så farligt kan der ikke være her. Mærk det, min ord. Du ved aldrig, hvem du bliver den næste. Nej, noget er på færre. Den næste! Den næste! Åh, oh, nej! Hvem? Hvor? Hvorfor? Ja, en lille hvide kanin, der er blevet taget, ikke? Taget! Jeg bliver meget mere bange bare ved tanken. Så bange, at de falder død af! Kat! Rolig nu, lille du! Ja, rolig nu, Selvild. Lad os mundre dig op. Ha! Yeah! Rap, sap, tak, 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 det lytter godt. Stop, robot, gør det godt. Spil det lige, det går amok. Dans, drej, hvor vi ind. Ikke stå imod, det skal ind i sind. Bort, godt, sig med småt. Spis lidt kage, snart det flot. Har det flot, har det godt. Jeg står en lille brud, det må jeg godt. Har du ikke set, du lytter godt før? Rust dine ben, som vi gør. Hop, hop, løb en lille tur, det er sig, sagt.
verden. Vi er bare som begge alle altså. Og dumme Chase siger sikkert bare det hele vejen. Hvor er jeg? Hallo? Er her nogen? Har jeg ikke noget, der kunder lige kunne blive dumme igen? Hvor jeg syg. Hvordan kan de bare alle sammen være så tavlige? Vi er bare sådan på en gala i sted. Der er ikke nogen, der elsker mig. Og bare come set for mig. Jeg er til en gavn. Thank you.
ceremonien er afsluttet, ønsker Hans Kongelige Højhed så en oplæsning af Rosenbørnenes indberetning vedrørende eventuelt andre situation. Det er springer. Men under de dårlige nyheder. Jeg er ikke humør til nederlag i dag. Som de ønsker min plads. De mørkefølsomme eventyrvæsener har været tvunget til at flygte til udkanten af eventyrland, og pladsen bliver mere og mere træng. Flere bede med almuer, margueritter og andre farvestrålende blomster ved at visne, imens andre allerede er døde. Man kan ikke regne med bare at få lov til at stå og blomstre, men langt smukke og hvide roser behøver plads til at gå så stor på. Jeg kan lide det. Fortsæt! De eneste, der endnu ikke er flygtet, er dem, der ikke har opfattet, hvad det er, der sker omkring dem. Og de stakkels tåber, der aldrig vil opfatte det. En fantastisk udrensning, ikke sandt? Snart så vil alle de tåber, der forpester mit rige, være væk. Jeg elsker det. Fortæl mig noget mere. Jeg beklager meget, min kære prins, men der er ikke mere. Hvad? Jo, de bad os udelukke de dårlige nyheder. Beklageligvis har rosenbørnene ikke rapporteret om videre positive hændelser. Det er utilfredsstillende. Deres majestæt, jeg har brugt Alice til, som de ønsker. Hvad venter du så på? Bring hende til mig, Isaiah. Naturligvis, deres majestæt. Alice. Hvor fantastisk er det at møde dig. Må være uden af det. Springer! Spring for den hjertelsen på ude. Ja, der er smagt det. Hvordan har du ellers? Tvind på det også, Rækker. Tårn! Spring for den hjertelsen med mad og drikke. Som din ønsker, der er seks af det. Kom her, min kære. Tag plads herovre. Du er sagt, det er svært tryk. Jeg har ændret så muligt for dig. Hvor kommer du fra? Fra Frederiksberg. Frederiksberg? Jeg kender det ikke. Er det lige så overdådigt som alt det her? Nej. Det kan slet ikke måle sig med dette forunderlige land. Mit rige. Dit? Reagerer du over alt dette? Det gør jeg skam. Svært er der stadigvæk nogle oprørsfolk, som forsøger at vælte mig ned. Men mine mænd burde efterhånden have situationen under kontrol. Det hedder for stille folk. Nej. Ved du hvad, du misforstår, min kære. Den kvinde der, der skyldig at eventuelt nærmest gik til grunden. Kun ved hjælp af min magi, har vi været i stand til at opretholde det fantastiske eventyrland, du har begivet dig rundt i. For slottets mure. Hvis det ikke var for mig, ville eventyrland være et koldt og mørkt sted. Du ser bare så midt ud. Ja. Hvis der er en ting, man ikke kan her i mit eventyrland, så er det at bedømme en bog på dens omslag. Væsnerne her, de ændrer sig konstant. Det ene øjeblik snakker du med dem. Næste ved de ikke, hvem du er. Du har ret. Næsten ingen af de væsener, jeg mødte sidst, jeg var her. Husk mig i dag. Det kan du godt se. Men her har du intet at frygte. Jeg har ikke noget at skjule for dig. Emily, kan jeg tale lidt af dig? Det går nok fint. Tre øjne. Ja, ja. Martha, gider du, at jeg skal tage frøken Jærlis ud i haven? Jeg tror, det viste dig, Smart. Ja, så? Hvad i alverden er det, du har gang i? Den pige er skyld i dine smerter. Det er sandt. Hun har forstyrret mit eventyrland. Og besynderligt nok er mine smerter blevet væsentligt mindre, siden pigen er blevet bragt til mig. Det er muligt. Men jeg mener stadig, at det er for farligt at have hende så tæt på dig. Hun kunne skade.
slap dog, ikke? Jeg har styr på det hele. Og desuden så morer hun mig. Det er lang tid siden, at nogen har morret mig. Vær uforsigtig, Emery. Når det går galt, så kom ikke og sig, jeg ikke advarer dig. Det kan være dig, noget der går galt. Jeg har sagt, at jeg har styr på det hele. Jeg går ud til frøken i haven. Du skubber mig, Emery. Men gør som du vil. Men det er måske
lidt lettere sagt end jorden. Tropperne bliver ledet af Hattemageren Chase. Hattemageren Chase? Ja, det var ham, der førte pigebarnet hertil. Hvorfor har du ikke sagt noget? Kommission flygtede fra mig. Det troede jeg også, kære dronning, men det lader til, at det fjols blot har søgt til flugt i menneskeverdenen. Men, kære dronning, du skal ikke bekymre dem. Jace og jeg deler fortid. Ganske vist er han stærk, men hans vrede gør ham ofte blind og forsigtig. Desuden har jeg et lille S i ærmet. Meget vel, meget sejt, sagde jeg. Jeg har tænkt på til dig. Men vi må gøre noget for at provokere folk. Så vi har en nogenlunde fornemmelse af, hvornår vi tropper op. Hvad har de tænkt, her dronning? Blomsterbørn! Vent og se, vi sejrer. Prins Emery tager Alice til sin liv. Prins Emery tager Alice til sin liv. Spred rygtet, mine kære små, og lad hvert et levende væsen i eventuelt få beskeden i øret. Prins Emery tager Alice til sin liv. Så må vi se, hvor dumme og naive fjolsen i eventuelt er. Vi skal have reddet Alice, og den lille hvide kanin ud af stolten. De har været i fangenskab af alt for længe. Vi skal have dem ud.
strategi, skal vi? Nu! En plan strategi! Og den er plan strategi, ja. Er vi klar? Nej! Jo, kom nu, to! Ja. Vi bliver mere. Hvad? Jeg tror ikke, det er noget, vi er. Vi er her klar! Det bliver altså hårdt. Jeg har betvivlet. Jeg må indre, at der er ingen vej tilbage. Jeg har det bedste bare at rulle fremad. Men der er far overalt. Men vi spiser far til morgenmad. Men er I sultne? Udhåret! Hvem er I kommet på? Ja! Der er det, der går og går og går og går. Vi kommer ingen vej. Øj. Ikke du, klokken, dog, men vi skal over til slottet og hvad, Alice? Over til slottet? Ja. Over hvad? Nej, altså, vi skal hen på slottet. Hen på slottet? Hvad skal I over til det, så skal I hen på det? Det lyder som om I ikke helt ved, hvad I vil og ikke vil. Du forvirrer alting, klumpe dumme! Mig? Ja, det er jer, der ikke ved, hvad I vil. Op, ned, nord, snyd, kyst eller hest. Men jeg ved heldigvis godt, hvor jeg ikke formoder, at jeg ikke ønsker at være på vej hen. God op- og nedtur. Stråler lige indtil de taler. Jeg er bare sådan en
syvsovermus. Er du sådan? Har du oplevet alting? Alting i hele verden? Nej, det har jeg ikke. Men altså her... Men du er bange for alting. Man kan ikke frygte noget, hvis man ikke har oplevet det. Og man kan ikke opleve noget, hvis man frygter det. Dagen i går er sluppet op. Den kan ikke få andet, end det du allerede har blevet. Men dagen i morgen har du ikke fået noget at løfte på. Du ved ikke, om du kan råde over. Dagen i dag har du, som det eneste, du kan være sikker på. Benyt dig af det. I dag kan du hjælpe en anden eller glæde en anden. Dagen i dag er betydningsfuld. Den er din. Det må jeg nok sige, dumme. Det er nok det mest smukkeste og mest velformuleret du nogensinde har videreformidlet. Tak skal du have. Men jeg vil bare så gerne opleve noget. Jeg vil bare ønske, at jeg havde en smule erfaring. Erfaring er den viden, man har erhvervet sig, når det er for sent. Hvis ikke vi ændrer retning, så ender vi der, hvor vi er på vej hen. Derfor er jeg retning nu. Nå ja, det er vel også på tide for sådan en lille æg at komme hjem i seng. Jeg behøver ikke en seng. Jeg hviler i mig selv. Farvel! Farvel. Det var vist meget godt, du vil dumpe dit igen. Lad os komme og se. Tak, Frost. Det er da bare så lidt. Hold nu op med at leve på løgne. Du ved, lige så vel som jeg, ved dronningborg kom for denne side. Hun er jo ikke bortkommet. Hun er bare forstenet, så I kan holde lidt fanget her og til skue for jeres forpurede sjæle. Tro, hvad du vil, James, men hvis nogen sjæl er forpurede, er det din. Hvad bringer dig vid? Hvad er dit ærne, James? Jeg kommer til med en menneskepige. Har du set hende? Nej, James. Det har jeg ikke. Jeg omgås ikke mennesker, og det burde du heller ikke. Du er tydeligvis forandret mig. Før i tiden vil du aldrig vise det op sådan over for mig. Fint. Så har jeg ikke med at gøre det her. Hvorfor bliver du ved med at lyve for dig selv? Det er ikke, når du lyver her! For dig, James! For dig selv! Husker du ikke? Alt det, vi har kæmpet for, sammen, side og side, som brødre, som kompagnoner, som kammerater. Inderst inde har du altid vidst, at du var malplaceret ved den hvide dronnings side. Du har aldrig passet ind. Vores sind er ens, James! Vi er begge egocentrære. Vi er begge narcissistiske og rolige. Vi to ønsker kun at få jeres på magthævne. Der er samme sind som os selv. Yeah! Kom med, min ven. Prinsen har en helt særlig opgave til dig. Og jeg
Nå ja, men det gjorde vi, og det var lige i med begge ben. Jeps, lige mudder. I mudder. Hvordan klarede I to dog det? Jamen, vi løgte det bare ned i latterdagens kviksandsø. Der kommer det altså ikke ud, før de griner og morer sig. Og der går længe før, at de sure skatbrikker begynder at grine og morer sig igen. Det var faktisk overraskende godt til det jer to. Gør godt, dit og far. Tak. Au, ja. Det må jeg sige, dit og godt. I er ikke så dumme, som I ellers ser ud til. Fremragende tænkt. Næh, det skulle vi egentlig ikke være stille, så de ikke opdager os. Jeg tror ikke, hvis der var nogen skarplækker her, så er det rigtigt, at komme stormende der. De to tosser kom væltende ind. Nå ja. Ja, men altså, vi skal have befriet Alice, ikke? Lille, har du set hende? Hun er sammen med prinsen. Åh, det er rigtigt, de skal giftes. Nej, det håber jeg da. Stakkes Alice er alt for god til ham. Men, hvordan befrier vi hende, hvis hun er sammen med ham? Vi må have lagt en plan. Ja, du har ret. Vi må liste os op på slottet. Liste, Lytterbot. Ja, ja. Altså, jeg er helt sikker på, at jeg har set den her før. Og svar, jeg er helt sikker på, at jeg har set den her før. Det er en lille Ronny. Hun er blevet forstenet. Hvordan? Det ved jeg ikke, men prinsen han har selv fortalt mig. Altså, der findes jo mange forskellige forstenelser. Og igen mange måder at blive det på, og mange måder at optøve det på. Det vil sige, vi må finde ud af, hvorfor den type forstenelse de har brugt, så vi kan finde det korrekte modtyp. Dronningen! Dronningen! Ej, det er dronningen! Han fandt ud af det helt selv. Det gjorde jeg faktisk. Og jeg fandt også ud af det samtidig. Ja. Rolig nu, I to. Ja, det er den hvide dronning, så smuk og elegant. Vi må have befriet hende. Er der nogen, der har en idé? Jeg har en plan. Vi må befri den hvide dronning, så hun kan hjælpe os med at bekæmpe den sorte dronning. Og så kan vi redde Alice! Og mig! Og hattemageren! Hattemageren er her også! Ja, han kan godt få at redde Alice, men vi er hypnotiseret marsvarende. Så nu er han helt gerne bestemt. De troede, han havde slukket af med benene og var taget igen. Men har hattemageren også en hale? Ja, måske skulle vi ikke have dømt ham så hurtigt. Nej, men du må da give mig ret i hjælp. Det virker bare meget mærkeligt. Hvorfor venter han ikke på os andre? Ja, du har ret. Og han er jo gamle buddies med Martaren. Måske de to planlagt noget sammen. Tror du, vi kan stole på ham? Hattemager, Case er god nok. Vi kan godt stole på ham. Ja, ja, der vil jeg altså give Frost ret. Jeg mener også, at vi bør stole på ham. Ja. Men han har jo været lugt længe og væk meget længe. Måske var det et fag fra starten, at vi fangede Alice herinde. Måske er han med i. Måske er han med i. Det eneste, jeg hører fra dig, Kat, det er måske. Vi har ikke nogen. Ups. Vi har ikke nogen beviser. Du hører selv. Hvide kanin. Han blev forstenet på Martaren. Han er ret. Lad os nu komme videre. Lad os nu komme videre, så kan vi få den hvide grønne. Ja. Det er godt så. Vi må prøve at befri hvide kanin, så vi kan finde prinsen og udspørge ham, hvad han har gjort ved den hvide dronning. Er det ikke lidt farligt? Det er en chance, vi må tage. Vi må bare finde ham, når han er alene. Og så bare det med sådan en rigtig... Ja! Sådan overmande ham. Og så må vi få ham på tale, hvordan vi opkører hvide dronning. Du har ret. Vi må dele os i to.
vi finder det, så holder den ene øje, mens den anden prøver at finde nogen af os andre. Vi må have et signal. Hvis vi ser den hvide prins eller den sorte dronning, går vi hen til et vindue, åbner det og synger som den smukkeste lærke på en varm forårsdag. Hvor vi så eller hvad? Vent! Hvad nu hvis de opdager, at den hvide kanin er væk? Oj, men kan altså ikke bare ikke det der. Nej, selvfølgelig ikke, selvfølgelig ikke. Vi må sætte noget i stedet for. Men hvad? Hvad med den her? Prøv at se, det ligner da meget godt. Ja, den kan man gå an. Det er jo heller ikke sikkert, at de når at optage det, inden vi finder det. Lad os så komme afsted. Ja! Alt gik efter planen, men vi må hjemme have det med ham, Jace. Han kommer til at ødelægge mine planer. Jeg ved det bare. Der er han! Ja. Den onde, onde prins! I to fjolser. Hvordan er I kommet ind her? Jamen, vi kommer sammen. Okay. Han var ikke vildt, at de også er her. Så lad mig gøre det. Filurkatten er her. Og skildpadden skjold. Følgelig syv sommerhusen, lille glædreje. Hvem ellers? Kålormene ved dem store frost, måske? Øv! Han gældede det. Hvor vi stemte fra? I to. I udgør i hvert fald ikke nogen trussel fra mig. Men nu ved vi, der I er her. Tusind tak, venner. Vi er i hvert fald ikke dine venner. Åh, jo, I er. Jeg kan nemlig overveje ikke en besked for mig. I kan fortælle det, du har kaldt, og de andre.
nej. Hvad? Beskeden er lang, fordi jeg husker simpelthen så hårdt. Nej. Bare fortæl Filurkan og de andre, at vi venter dem her. Ja, prøv lige at stoppe en gang. Altså, det er alt for mange ord. Jeg vil blive sådan, hvad? Og så var jeg sådan, wow. Overbring den selv. Ja, men prøv at altså, vi kan også gøre det på den her måde. At du husker første del af beskeden, og jeg husker anden del af beskeden. Cool. Fortæl Filurkan og de andre, at vi venter på dem. Der er de jo! Hvad vil I dog her? Vi vil tage ind med Frensen! Vi vil have den hvide pony! Og Annie! Og Annie med Annie! Vi vil have modgiften mod forstenelsen. Hvilken en har I brugt? Nå, den modgift! Den får I, lad mig se... aldrig. Men det er det! Nå, jamen så må I komme forbi os først! Ja! Ja! Kærlighed. Alice. Af med hendes hoved! Nej, du kommer ikke i nærheden af hende.
Du slår mig ud først. Det kan vi sagtens arrangere. Brækker! Gør jeg klar. Alison, helt ud af det selv. Det du må gøre nu, er ved fri Jace. Jeg vil forberede mig på min søsters galskab. Her i spil. Jace, du må altså vågne nu. De andre regner med dig, du må komme og hjælpe dem. Jace, vil du ikke nok vågne? Jeg har virkelig brug for dig, den hvide dronning er vågen. Jace, du må altså vågne op nu, vågn nu op! Jeg har virkelig brug for dig. Jeg har brug for dig. Hvor er jeg? Alice, hvor i verden har du været? Er du klar over, hvor bekymret jeg har været? Du er vågen. Ja, selvfølgelig er du vågen. Jeg kan ikke stå, når du pludselig bare forsvinder. Kom nu, der er en hel hær af skøre væsener, der regner med dig. Og den hvide dronning. Hvad? Den hvide dronning?
vi har oplevet sammen. Som børn. Jeg ville vores forældre ikke tænke, hvis de så os. Hvor forældre ville have gjort noget agtigt. Du har forrådt din familie og hele landet. De var din søn, der startede det. Tror du, at jeg også har forsvindet mig? Jeg gjorde det for at beskytte mig selv. Der er vist kun tre sande ord i det, du lige sagde. Beskytte mig selv. Dig selv. Det er det eneste, du tænker på. Men hvis du er så bekymret for, at der skal ske dig noget, kan du godt finde et passende sted til dig. Tusind tak. Din forbrydelse mod Eventyrland burde straffes med døden. Den strider dig imidlertid mod mine løfter. Derfor forvises du til Ødeland. Ingen kommer til at vise dig den mindste smule venlighed. Ingen kommer til at sige ét ord til dig. Du får ikke en eneste ven. Kære vidunderlige, smukke, hvide dronning. Jeg håber ikke, at de bærer af til mig. En smule. Men nej, nære det nære. Derfor forvises du fra og med i dag til Eventyrlands endelig i selskab med min kære søster Vasakis. Til Ødeland, langt bort i stand. Det siges, at selv kloge hjerner har mistet forstanden ved at drive så langt imod intetheden, at mørket opsluger og fortager alt lyset. Men dig, Martha Isaiah, og dig, kære søster, uden samvittighed, er netop de brødne kar, der fortager dette land. Eventyrland har og vil altid være mægtigt og prægtigt. Jeg vil føre slægten videre med ære. Det bliver uden dig ved min side, søster Sort. Skakbrækker! Tag dem væk. Kære dronning. Ikke ødelægger. Hvad med, at du hugger mit hoved af i stedet for? Ikke ødelægger. Jeg skylder dig ikke den tjeneste. Gør dem bort. Nej! Det kan I gøre mod mig! Nej! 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 Så må man være tapper. Jeg slår.
Slår jeg til ridder af mammutorden og beskytter af eventyrland. For nu og for evigt. Tak. Alle ting fine. Du fortjener om nogen, at de slår til beskytter af vores prægtige eventyrland. Mange tak, gode dronning. Men ellers tak. Jeg hører ikke til her. Jeg hører til i min verden. Det forstår jeg godt. Du skal vide, at du er ganske enestående. Født til et liv fyldt med muligheder. Du skal elskes og elske. Dit liv skal berige med nye venner og gamle venner. Venner, som vil støtte og hjælpe dig. Og sammen vil det løfte de tunge byrder, livet har at byde på. Du kommer nok til noget modgang på din vej. Men ved, at sorg, længsel, kærlighed og glæde, alle er essentielle dele af livet. For livet, det er en gave, selvom det også kan føles som en stor opgave. Mange tak, dronning. Jeg tror, vi bliver en fantastisk majestæt af vi kan godt trække vejret. Har hun været væk hele tiden? Bliver hun ikke videre? Jeg oplever ikke, at hun var væk. Hun er så lille. Jeg tror bare, at hun er for lille til at blive ingen er for lille til at blive videre, synes jeg måske lige dig. Du skal selvfølgelig også belønne som dine venner. Jamen, prins! I virkelig verden! Hvad? Er for eksempel i den virkelige verden? Det er det, jeg siger. Så vil jeg gå efter ham. Ja. Nej, I kan ikke tage afsted. Jeg må tage afsted alene. Får du ikke brug for nogle skakbrikker, hvis du skulle endelig ikke have? Han er ond og meget, meget vestig. Ellers tak, alt, dronning. Det her er en kamp mellem Fasembo og mig. Jeg tager med dig. Alice, han er farlig, og vi ved ikke, hvad han har planlagt. Jeg er lige glad. Jeg er ikke bange for ham mere. Jeg tager med dig, punktum. Okay, så kom med dig. Kom altså. Nej. Dronninger, de slås om magten i eventyrland. Så kan jeg tage den bag den virkelige verden. Endelig ingen, så vil jeg være den mest magtfulde mand i begge riger. Først så tager jeg kontrollen her, skaber mig en her, giver min lille dråbe af mit blod. Så tager jeg til eventyrland for at vise den, der er den mægtigste og stærkeste leder. Menneskedame, giv mig den. Hvordan er de kommet ind i min dagligstue og giv dem hvad? Giv mig den så. Giv dem hvad? Jeg ved virkelig ikke, hvad de taler om. Magten. Jeg ved virkelig ikke, hvad de snakker om. Jeg har ikke nogen magt. Sludder. Der må være en grund til at betale til mit rige. Til eventyrland befinder sig i netop det her hjem. I Alices hjem. Alice? Har du Alice? Og jeg vil gøre alt for at få hende tilbage. Så giv mig din magt, ellers så tager jeg den selv. Mor! Alice! Lad hende være. Hun kan ikke hjælpe dig. Er krigen allerede forbi? Hvem hvad? Ved du hvad? Det kan faktisk ske nu. Endelig vil jeg alligevel regere over alt. Du får aldrig magten. Hverken her eller hjemmeland. Det skal jeg nok sørge for. Ved du hvad? Du kommer faktisk på et meget positivt tidspunkt. Du tog pigen med ind i vores verden. Hvorfor? Fordi Alice hun ikke kan gå her, det kan hun så også. Elsker hende. Men hvorfor lige hende? Hvorfor befinder portalen sig lige her? Det er Alice fadet. Faderen. Hvor er han henne? Alice fader døde for 10 år siden, hvor han hvilede i fred. Jeg lider ikke noget det samme som Jace, de ved det jo. Det
Det var altid spadet, der blev spejlet, men han vidste ikke, hvad han gjorde. Han kom aldrig ind i Eventyrland. Jeg kom herud for at holde øje med ham, og lovede ham på et dødsleje at få Alice. Jeg havde syvet alt sammen. Jeg bliver konge, om jeg så skal slå jer alle sammen ihjel. Jeg kunne starte med dig, Hattemager. Farvel. Ved du hvad? Jeg har altid hadet din åndssvage hatte. Thank you.
jeg uden nærmen, og jeg har ingen led af fri for ham. Uden er din højre arm, døden i en vind, du jeg elsker dig.